Vi skal snakke lidt FC Fredericia, som er gået lidt i stå. Det er jo ikke nogen stramning. Lidt, det er en kraftig underdrivelse. Okay. Et point i tre kampe efter de røde pokalen. Ja. Det var pokalen, der tabte semifinalen hjemme til OB. Ja. Okay. Og der så alt åbent ud, og på det tidspunkt inden OB kampen, og der var, de fik også en lille åbning i første division, på grund af de øvrige resultater. Men greb ikke rigtig chancen. Nej. Hvad gik galt? Hvis der er noget, der er gået galt. Det er vel før har man, altså det er vel meget normalt det der med, at man ser klubber, som egentlig står med rigtig meget i favnen mod slutningen af sæsonen, og enten kan det gå den gode vej, hvor man får det hele, det kan gå halvgodt, hvor man får noget af det, og så kan det gå rigtig skidt, hvor man så taber det hele, og det har FC Fredericia jo gjort. Ja, fordi man kan sige, en pokalfinale havde selvfølgelig reddet det hele. Det må man sige. Og havde de været med og spille om top 3 på det her tidspunkt, så har det jo også været fantastisk. Ja, det havde det. Helt altså, klart. Måske en over forventning med 3 kampe igen. Ja. Nu ligger de så på midt i rækken, kan jo hverken nå op eller ned, og mangler 3 kampe. Hvad skal de bruges til, de her kampe? Hvad er 3 ligegyldige kampe? Det kan du nok ikke for det. Hverken spiller eller træner til. Nej, det kan man ikke. Altså man kan sige, den mod Fremad Amager, der venter på lørdag, er, hvis man skal sige, den mest ligegyldige af dem i Godstøjen et eller andet sted. Fordi der venter jo kampe mod Vejle Boldklub og mod Vendsyssel, hvor FC Fredericia trods alt får en eller anden rolle at spille i den der top 3 kamp. Fordi de kan være med til at holde nogle klubber ude eller sørge for, at nogen rykker op. Så derfor vil der selvfølgelig være mange øjne regnet, altså, der kigger på Fredericia i de 2 sidste kampe. Så der tror jeg ikke, det bliver et problem egentlig at sætte sig op. Kampene skal selvfølgelig bruges til at kigge frem mod næste sæson et eller andet sted og se, hvem skal vi have med videre, hvem skal vi forlænge med, og må ikke den kommende cheftræner Jonas Dahl, han også holder øje og ser på de spillere, der spiller. Altså i forhold til tabellen handler det jo om at holde sidstet bag sig, men de ser færdige ud. Man kan ikke nå top 5, så på den led er det jo lidt ligegyldigt. Ja, i forhold til placeringerne. Ja, ja, der kan man sige, der er mistet de chancen for at rykke forbi HB Køge ved at tabe. Ja. Det virker det hele taget som om, at den der semifinalkamp mod OB, den har gjort et eller andet ved deres selvtillid. Mod Silkeborg, der går ud af pokalen, der er 1-0 ikke, i semifinalen. Den gjorde noget ved deres selvtillid. Og kort efter, der taber de så 3-1 til Esbjerg og ryger også ud af top 3-kampen i første division, hvilket jo giver deres selvtillid endnu et dyk. Og det virker bare til, at der hvor de er nu efter ufattelig mange kampe spillet. Ej, det er også helt vildt, hvad de har spillet. 8 kampe alene i april. Mm. De er trætte, det er en lille trup, og de er også ramte. Det er vel ikke kun den fysiske træthed, det er jo også mentalt, at man på et eller andet tidspunkt måske rammer muren, eller hvad sådan noget hedder. Ja, så kan man jo snakke om, at det er også for dårligt, fordi de har stadigvæk kampe tilbage at spille, og dit og dat, og matematik er stadigvæk muligt, men altså, jeg tror, det er meget, meget svært at stå og spille klog på den slags. Jeg tror, altså et eller andet sted er det vel meget naturligt, at når man bliver ramt af 2 så store skuffelser inden for så kort tid. Ja, altså hvad det hedder, Silkeborg i debutpokalen, og så Esbjerg. Ja. Ja. At den rammer som en hammer. Den sætter sig simpelthen. Ja. Den rammer som en hammer først og fremmest, og den sætter sig i så tid. Ja. Men det handler jo også om, fordi generelt har de haft en okay sæson fra dig. Altså, det er jo svært at sætte sådan man kan sige, en top 6 placering er vel okay. Ja, det er målsætningen, og det er jo også det, man kan forvente af den klub. Eller ja, som pokalfinalen simpelthen kommer så oveni, som var jo gav på rigtig, rigtig fine kampe. Ja, i Fredericia i løbet af foråret, ikke masser af mennesker. Og ja, man kan sige, hvis man tager sæsonen, hvis man siger, at første division 6. plads her, det er godkendt, og så tager man pokalen og siger, at der klarer man sig over forventning. Ja, så er sæsonen vel været over forventning. Over forventning, ja. Det har den da helt klart. Og så er det selvfølgelig en lille smule ærgerligt, hvis den ender med sådan en halvflad fornemmelse, hvis det ikke rigtig ikke lige får vundet måske 2 af de sidste 3. Ja. Fordi så bliver man sådan lidt Ja. Også et eller andet sted, fordi at det er jo Jesper Sørensens sidste kampe som cheftræner efter Fredericia. Jeg ved, at spillerne er meget, meget glade for ham, og jeg tror et eller andet sted også, at de er opsatte på at vise ham, jamen altså, vi er ikke helt færdige nu. Ja. Vi vil gerne. Og et eller andet sted skal han jo også have en værdig afsked, fordi det arbejde, han har lavet efter Fredericia, har jo været flot. De har ikke været i nærheden af, sådan for alvor i nærheden af top 3,
under ham endnu, men han har så til gengæld fået udviklet nogle spillere og fået sendt dem videre til nogle klubber, der er også kommet penge ud af det. Altså, han har også spillet en fin gang fodbold, ikke? Men man har lavet masser af mål. Ja. De har været underholdende at kigge på. Ja. Bestemt. I en række, hvor man jo godt nogle gange kan savne. Det er jo, jeg vil sige, FC Fredericia er vel det mest opportunistiske hold i den her række. Ja, ja, de har været med i masser af fine kampe. Ja. Det må man sgu sige. De har da virkelig prøvet at give os noget at se på, og noget at glæde sig over ved den her første division, som godt nok nogle gange kan være tung. Ja. Og det har den jo også været i mange år. Vi har jo dækket den i flere år begge to. Det er ikke en fri forhold hver gang. Nej, det er det godt nok ikke. Og så har vi ikke generet nogen, tror jeg. Og der har Jesper Sørensens Fredericia, der virker som et frisk pust, hvor man nogle gange har kigget på det og sagt, puh, i dag var det godt nok kedeligt at se på, men mange gange har vi også klappet i hænderne efter, fordi det har været rigtig spændende og rigtig sjovt. Ja. Og fra Amager, det skal du ned og kigge på. Simpelthen. Og skriv lidt på Dagbladets hjemmeside. Ja. Både lidt før kampen, under kampen og bagefter. I høj grad. I høj grad. God fornøjelse. Tak.